Nils, could you kind of help us scope the field of artificial intelligence as it exists today? Well, I'll try her. We wake up in the morning and we feel we make decisions. We wake up in the morning and decide what to wear, and we open the refrigerator and we feel that we decide what to eat. And she's actually saying that much of these decisions are not residing within us. Lad mig vise indenfor. Ground floor i Delphi. Der var han, herr Bendiksen. Ja, hvad vil du kalde det? Ja, hjertet eller noget. Hjertet af bæstet. Her er det. Delphis logo. Jeg synes, det ligner et hagekors. Danmark har fået sin egen IT-rockstjerne. Den kun 25-årige Sigurd Bæk Bendiksens app Delphi er i løbet af de seneste måneder blevet en global succes. Makkerparret bag appen Delphi, Sigurd Bendiksen og Nikolaj Laursen. Velkommen til. Tak. Tak. Tak skal du have. Hvordan er det at arbejde professionelt med en barndomsven? Det er skønt. Forfærdeligt. Vi gikk jo inn i Delphi helt fra starten, og investerte, og være de som turte å gå inn og si, dette har vi troa på. Det er ikke tanken på en app endnu, da jeg sad med det. Det var ligesom bare, jeg prøvede på en eller anden måde at kode nogle forskellige informationskilder sammen. I would like to ask how many in this classroom use the Delphi app on a daily basis? Den laver reservationer for mig på de restauranter, jeg kan lide at komme til. Den ved, hvem jeg ikke kan lide af mennesker, så når de er steder, så kommer jeg ikke der. Jeg tror, den giver mig op til et kvarter ekstra om dagen. Jeg tror altid, jeg har vidst, at jeg har været tiltrukket af piger, men så var du der. Hvilket kamera skal Nej, nu skaber han sig. Der? Ja, nu skaber han sig. Download vores app. Den vil ændre dit liv. Den vil gøre dig til et nyt menneske. So Delphi does something significantly different. It's not us anymore coordinating our everyday life, it's the software. Bliver i udenlandske medier omtalt som mirakelalgoritme. We don't know exactly how this algorithm is really working. And I have memorized every single digit of the Delphi algorithm. That's like no other number I ever encountered. So you can see that that is random, and you can see that that is something more than just being random. 4, 2, 2, 9, 6, 2, 9. Für mich ist Delphi. Also keiner kennt mich so gut wie Delphi. La technologie de Delphi, c'est un peu comme l'astrologie. Men den her type app, for at de skal virke, og for at de skal være succesfulde, så er de nødt til at være behagesyge. Det vil sige, at den fortæller mig kun det, jeg gerne vil høre. Die ganze Familie ist abhängig von diesem Scheiß. Controlled by fucking computer. What the fuck's going on? Bendiksen, Sigurd, hvis I vil have den gang med at svigte din baggrund som jo tidligere aktivist, ja. Hvis du gerne vil have det, er et ret seriøst kontrolpotentiale i den ting. Vores teknologi vil nemlig lave en opløsning af de her forhold. Altså, du bliver nødt til at have det helt i sprog, hvis du vil snakke om de her. Det er fint. Du vil ikke anskue de her ting. Prøv at du må aftale ligesom alle andre, hvis du har et interview. Slut. Tak. Farvel. Jeg er nødt til at forholde jer til. Ja. Demonstrerer for det første, fordi vi er vrede. Vi vil gerne opnå at være fri igen. Lad være med at filme mig. Du kender mig ikke, vel? Jeg synes, at folk skal give ham lidt pause. Och så får Danmark ett geni, en affärsman, och det känns så jävla danskt på något sätt. Att han så ska stå till svars. Største skandinaviske IT-virksomheten nogensinde. Vi overgiver os til den nye logik. Kun det lykkelige og det hurtige kan vi klare. Kun det praktiske og sandsynlige. Fuldstændig hysterisk, og det er blæst fuldstændig ude af proportioner. Der er jo nærmest opstået en lynchstemning. Men hvad siger Bendiksen? Hvordan kan det være, at han ikke udtaler sig overhovedet i medierne længere? Delphi. Okay, endelig. Kom. Hvad sker der? Han vil ikke ud. Sigurd, hvad sker der? Sigurd. Jeg har bare brug for, at vi sidder lidt her. Vi lige kan snakke lidt, eller? Jeg skal bare lige... Sigurd, hey! Tag nu sammen, ikke? Der sidder et helt sal fyldt med mennesker derinde, og de kommer hele vejen fra fucking Hilde. Jeg hader de nordmænd, jeg gør! Det der system med Jo, ja! Hey, de er fucking hjertedøde. Stille, stille, mand. Du kan så sige her, til vi kan høre det. Hey. Sigurd. Jeg elsker dig, du er en stjerne. Sådan der. Hvad er det? Det er lige meget. Det er et Hvad er badge. det? Det er en formalitet. Jeg hader det logo. Hold nu op med det der. Det er lige meget, okay? Kom on. Rejs dig nu op, mand.
Det er okay. Okay? Du skal være stolt af det, du har lavet. Du skal være stolt af dig selv. Forstår du det? Du skal ikke være bange. Vi vil altid være sammen om det her. Okay? Ja. Okay? Ja. Ja? Kan du mærke det? Ja. Kan du mærke det? Ja. Er du med mig? Ja. Vi glæder os meget til at komme. Lad være med at fylde mig for helvede. Jeg er oppriktig stolt. Jeg er så stolt. Se på dette tallet her. Det er en livestream av antall downloadede apps. Og det bare stiger og stiger og stiger. Ja. For min del så begynte reisen for 1 år siden. Da jeg fikk et oppkall fra en ung, helt grønn, dansk IT-verksetter. Nikolai het han. Ja. Og Nikolai han fortalte meg om en idé til en app som så å si kunne svare på alle livets spørsmål. Så jeg tenkte jo, han er klikkokos gal i hodet, tenkte jeg. Men jeg skulle snakke med hans venn, Sigurd Bech Bendiksen. Ja. Da ble jeg overbevist. Sigurd, som venn, som fan, og som beundrer. Ordet er ditt, Sigurd. Tak for de søde ord, kan man da starte med at sige. Nu er det sådan, at den forsøger at komme os mere og mere i møde. Den forsøger på at forudse vores behov, så vi ikke behøver at tage nogle beslutninger selv. Men samtidig med, at den forsøger at forudse vores behov, så begrænser den også vores valg. Gider du ikke lige slukke for radioen? Det er svært for os at finde på noget selv. Tak. Ikke tænk på det. De har glemt alt om det, lige så snart de er tilbage i Lillehavn. Ja, men Nikolaj, han sagde, at han ikke ville samarbejde med mig. mig. Jeg sagde, du skal ikke fucking tænke på det, okay? Du skal bare koncentrere dig om, at du skal ind og sidde i det studie. Og så skal du svare, ligesom vi har forberedt. Men hvis de har ret, dem der kritiserer os. Tænker du aldrig nogensinde på det? Offentlig debat om teknologi og etik. Delphi er lige nu det hurtigst voksende sociale medie på verdensplan, og det vækker bekymring hos et stadig større kor af kritikere, der jo mener, at den måde, vi interagerer med en teknologi som Delphi, har voldsomme og uforudsigelige konsekvenser. Hovedarkitekten bag appen, Sigurd Bech Bendiksen, er min gæst i aften. Og velkommen til dig, Sigurd Bech Bendiksen. Du bliver jo udråbt til et IT-geni i de her dage. Du har selv beskeden sagt, du har bare bygget en meget avanceret sorteringsmaskine. Du er tidligere IT-aktivist og hacker. I dag er du medejer af den norske Skina, at der er spået sættes op til en milliardbeløb i den nærmeste fremtid. Velkommen til dig. Lad mig starte med at spørge, bruger du selv appen på din egen mobiltelefon? Jamen altså... I et vist om... Nej, det gør jeg faktisk ikke. Nej. Det gør du ikke? Nej. Hvorfor ikke? Jamen altså... Jeg har faktisk slet ikke en smartphone. Det har du ikke? Nej, det har jeg ikke. Nå. Det kan vi måske vende tilbage til. Ja. Lad mig afsløre med det samme. Jeg bruger
Delphi hele tiden, og det gør jeg, fordi jeg simpelthen ikke kan lade være. Jeg synes, det er en lille smule uhyggeligt. For eksempel her i torsdag skulle jeg hente min datter fra børnehaven. Hun går i sådan en udflytterbørnehave, der kommer hjem med bussen på et bestemt tidspunkt. Så får jeg en notifikation fra Delphi, der siger, vent lige med at hente hende i en 3 kvarters tid. Det gør jeg så, og så kører jeg mig derud 3 kvarter efter, og så kommer bussen fra børnehaven ind 40 minutter forsinket. Ja. Var der spørgsmål? Synes du ikke, det er uhyggeligt? Jo, altså... Der skal bare ikke særlig meget analyse til at regne ud. Altså, der skal ikke særlig meget analyse af, hvor personalet i børnehaven er henne, og hvordan de bevæger sig omkring for at regne ud. Nu kommer skal have videre til virkeligheden. Spørg til kritik. At du synes, det er uhyggeligt, for eksempel, at jeg tager en kuglepen og skriver på et stykke papir, at jeg er i fjernsynet lige nu. Ikke? Jeg er i fjernsynet, og så giver jeg dig papiret, her sedlen, og så læser du den, og så spørger du mig, hvordan jeg kunne vide, hvordan jeg kunne lære sedlen at vide, lige nøjagtigt. Hvordan kunne jeg lære sedlen at vide, at jeg var i fjernsynet? Det er det samme, som hvis man bare skriver fuldstændig åbent. Det er at skrive ting ned, det er uhyggeligt, at måske vi ikke ved, hvordan en kuglepen og et stykke papir fungerer. Så det, vi taler om her, som jeg synes er uhyggeligt, det er ikke mere uhyggeligt end en kuglepen og et stykke papir, siger du? Nej. Hvis det var sådan, så ville jeg jo ikke være den eneste, der var skeptisk over for det her. Herhjemme har Anders Kjærulf fra radioprogrammet Aflyttet for en uges tid siden sagt, Delphi er det mest gennemgribende skridt, menneskeheden har taget. En slags teknologisk afskrivning af den enkeltes personlige ansvar og myndighed. Ja, det er meget I USA der undersøger Tea Party-bevægelsen, om man kan erklære Delphi for forfatningsstridig. Jeg ved ikke, om du har hørt det. På den anden side af spektret, der står Jonathan Franzen, forfatteren, og har gjort det til sin yndlingshadobjekt. Han rejser rundt med et foredrag for tiden i Europa, hvor han jo kalder din for det falske orakel i Delphi. Ja, jeg ved godt, hvad Francis han går og siger. Jeg synes faktisk, det er lidt tabloidt. Altså, jeg synes ikke rigtig, han når ind til kernen af problemet, faktisk. Hvordan? Altså, hvad er kernen af problemet? Ja, altså, men Francis, det... Kom så, Sigurd. Støvsugeren. Da man opfandt radio, støvsugeren eller sådan noget, så var der sådan en mulige dommedagsprofetier. Kom nu, Sigurd. Kom nu, Du bliver nødt til at hjælpe ham videre. Gå tilbage til det med teknologi. Måske skal jeg prøve at spørge lidt mere konkret til teknologien bag Delphi. Det er jo en såkaldt anticipationsteknologi. Altså at analysere vores digitale skridt for at kunne fortælle os, hvad bør vores næste skridt være. Hvad vil være mest fordelagtigt at gøre nu? Og når man taler om det næste fordelagtige skridt, så er det jo en anbefaling af det, vi bør gøre. Normativt. Måske kunne man sige, at vi bliver presset til at gøre noget, vi ikke. Jo, men folk de bygger op på tingene sådan. Altså, det er det, der... altså, folk bygger op på tingene, og det... Okay. Tag din telefon for eksempel, ikke? Altså, du ville sige, at du ikke havde den i hånden, men det er omvendt. Du ville gå og sige, at du tog billeder med den, men det er omvendt. Det er din telefon, der så billeder af dig. Den kortlægger. Siger du, at jeg ikke har kontrol over telefonen? Ja. Den fremskriver dig på en eller anden måde. Altså, for den, der er du en... Nej, den fremskriver ikke noget, Sigurd. Prøv at høre, jeg gider ikke at sige det til dig længere. Du skal være stille. Nej. Det går ligesom at tro, at en eller anden fremmed intelligens, det vil være sådan noget, du ved, Terminator, eller E.T., eller HAL 9000, eller noget, vi på en eller anden måde kan se, forstå, kommunikere med. Men det er det ikke. Altså, den kunstige intelligens, den starter på vores erfaringshorisont. Ja, altså... Kom nu, Sigurd. Vi udliciterer vores hukommelse. Nej. Du kan ikke være vores stedsans. Og nu også som det sidste, og som det nye på sammen. Jeg er tydeligvis ikke styr på noget, så går jeg. Vores fingerspidsfornemmelse. Og det er den her virus, der på en eller anden måde, jeg ved ikke om det, den æder sig på en eller anden måde ind på os, ikke? Altså, det er en gravrøver, som... Ud med dig. Fanden er det her, mand? En lille udpint bevidsthed, som er blevet optimeret ud af sig selv, ikke? Der er blevet til parameter. Et individ, der er blevet gjort til et udslag på en statistik. Ja, men sådan er det. Jeg ved ikke. Kan jeg komme ud hernede? Sigurd! Ja.
et lidt uventet forløb her. En syv med lidt uventet. Sigurd! Ja, Ja? jeg tror, den var der. Nej, men sidste gang, der drak vi jo kun vodka. Du skal jo huske at drikke rødvin, ikke også? Jo. Men det er fandme lang tid, siden du flyttede ind, jeg forstår ikke. Du har så meget plads, du skal have dit tøj ud og dine ting ud og indrette dig lidt. Ja. Det hed sådan noget... Nå, barakker. Barakkerne. Ja. Det er barakkerne. The Barracks. The Barracks. Monitor, der havde kørt hele dagen, og computer, der havde kørt blæser for lang tid. Og læreren. Hvad var det, han hed? Preben? Preben? Ja. Han hed Preben? Mm. Kører sådan et mønster hen over alle skærmene. Af blå striber og cirkler og sådan nogle sindssyge lyde. Preben, han jordede rundt. Altså, han fattede ikke, hvad der foregik. Og så kigger jeg ned i hjørnet, og så sidder du dernede helt alene. Med sådan et lumsk smil. Mm. Og så tænkte jeg, det her, det er fedt. Os to, ikke? Det er mit liv. Okay, jeg laver ikke andet. Jeg vidste, at hvis jeg fulgte efter dig, så ville det ske noget fantastisk. Så sker noget fantastisk. Det du kan, det er så smukt, Sigurd. Jeg vil ikke have det forsvinde, jeg vil ikke se det forsvinde. Jeg ved godt, at jeg har kørt dig for hårdt. Men det laver vi om på nu. Ikke også? Du kan tage fri. Synes du, jeg skal holde fri? I noget tid. Og så når du kommer tilbage, så... Er du idiot for helvede, hva'? Tror du, det handler om vores lille personlige historie? Hvis vi ikke havde lavet det, så var der nogle andre, der havde lavet det. Sådan er det bare. Det betyder ingenting. Vi har ikke gjort nogen forskel. Vi har bare fulgt med, og så fik vi gået over den her grænse lige pludselig. Men det var sket alligevel. Hvad nu? Sigurd, hvorfor har du et bundkort i vasken? Altså, det starter ligesom med, at jeg prøvede at analysere algoritmen på en helt anden måde, end jeg ville gøre normalt. Altså, jeg prøvede at tænke den som en videokode, eller en DNA-streg, eller altså en musikkomposition. Jeg ved ikke, hvad det her det betyder. Jeg har fundet noget, Nikolaj. Hvorfor ikke, hva'? Altså, en DNA-streng, den fylder ikke meget mere end 2 megabyte, hvis du kommer med den ordentligt, altså. Og DNA'et er jo på en eller anden måde en kode, ikke? Og prøv at se, hvordan det ligger der.
Det er ikke engang lidt ordnet, det er fuldstændig ordnet, og det burde være fuldstændig tilfældigt. Det her, det burde bare være støj. Men det er det altså ikke. Prøv at se, hvordan den giver udslag. Slår ud. Kan du se det? Så forstærkede jeg det signal, og så forstærkede jeg det signal, og så forstærkede jeg det signal. Og så fik jeg det her. Prøv at se der. Du kan ikke få en kode til at gøre sådan der. Ikke på egen hånd. Det er ligesom det er et mønster, der genkender sig selv. Og så forstærker den sig selv. Det er fuldstændig ligesom en organisme. Det er ikke smukt. Og alle de der lysende pletter der, det er også... De er bare sådan nogle neuroner i hjernen på computeren. Slut. Ikke. Hold op. Hvad betyder Nikolaj, lad være! Det er jo en såkaldt anticipationsteknologi. Altså appen analyserer vores digitale skridt for at kunne fortælle os, hvad bør vores næste skridt være. Hvad vil være mest fordelagtigt at gøre nu? Og når man taler om det næste fordelagtige skridt, så er det jo en anbefaling af det, vi bør gøre. Det bliver pludselig normativt. Måske kunne man sige, at vi bliver presset til at gøre noget, vi ikke. Jo, men folk de bytter om på tingene, mand. Altså det er det der... Altså folk bytter om på tingene, og det... Tag din telefon for eksempel, ikke? Altså, du ville sige, at du gik rundt og havde den i hånden, men det er omvendt. Du ville gå rundt og sige, at du tog billeder med den, men det er omvendt. Det er din telefon, der tager billeder af dig. Den kortlægger dig. Siger du, at jeg ikke har kontrol over telefonen? Ja, den fremskriver dig på en eller anden måde. Altså for den, der er du en ligning, der skal løses. Du er et mønster, der skal tegnes færdigt. Altså, dit mulighedsrum, det indskrænkes hele tiden på grund af det der kolde kredsløb af elektroner. Vi går ligesom og tror, at en anden fremmed intelligens, det vil være sådan noget, du ved, Terminator, eller E.T., eller HAL 9000, eller noget, vi på en eller anden måde kan se, forstå, kommunikere med. Men det er det ikke. Altså, den kunstige intelligens, den starter på vores erfaringshorisont. Ja, altså, vi udliciterer vores hukommelse, og vores stedsans, og nu også som det sidste og som det nye på stammen, så udliciterer vi vores spontanitet, vores fingerspidsfornemmelse. Og det bliver den her virus, der på en eller anden måde, jeg ved ikke om det, den æder sig på en eller anden måde ind på os, ikke? Altså, det er en gravrøver, som du ved, går ind i bevidsthedens pyramide, og så nede i sarkofagen, så ligger der et eller andet indtørret jeg, et eller andet udpint, en eller anden udpint bevidsthed på en eller anden måde, som er blevet som er blevet oplyst ud af sig selv på en eller anden måde, som er blevet et parameter, som er blevet et udslag i en statistik på rigtig mange måder. Kan man godt komme ud hernede? Nikolaj? Skal vi tage af? Ja. Et lidt uventet forløb her. Jeg synes, med en lidt uventet afslutning. Jeg har ikke rigtig mere på programmet her til aften. Tak for det.